of HR, who is always very keen to know exactly who you are. Nej, men hvis jeg smækker mig derovre, lægger du så mærke til mig? Okay, hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her, og i dag, der har jeg tænkt mig at spille Virtual Reality igen for en gang skyld. Den her gang, der spiller vi Budget Cuts, og der er måske nogen af jer, der kan huske, at jeg faktisk har spillet det her spil her, dengang at det var i beta eller demo, jeg er rimelig sikker på, at jeg prøvede det rent faktisk hjemme hos Robin, men den her gang her, der har jeg selvfølgelig min helt egen Oculus Rift der kan spille på. I kan se her, jeg havde lige en tester, den kan jeg lige slette, fordi vi går naturligvis i gang med et new game. Difficulty, standard, graphics quality, fancy. Ja, det lyder meget godt. Jeg håber jo, at dag tager godt imod det her, fordi jeg har ikke lavet VR i kunne vide, hvor lang tid. Push any thumbstick sideways to turn. Ja, det er så fordi, at jeg ikke kan roomscale VR, så er jeg nødt til at gøre det på den her måde her. Men jeg tænker, at hvis det er, at jeg lige kan få min Paul gun frem her, skulle jeg tage kalde den, så kan vi skyde med den. Og når det er, så klikker her, så bliver vi teleporteret videre til det nye sted. Jeg kan så se, at der er et rum her, men bare lige for at jeg ikke rykker mig rundt over det hele. Så går lige sådan her. Jeg kan lige skyde min pistol herover. There we go. Sådan, stikkontakten klikker vi lige på, hopper vi herhen, og jeg ved tilfældigvis allerede, at vi skal igennem den her Laser Secure Anti-Spy Vent. Så hvis jeg tager den af, kaster den herover, og vi skyder herned, there we go, fint. Så er der en knap der, kan vi tage elevatoren, hopper vi herhen, så vender vi os lige rundt, og så kan jeg lige klik på knappen, there we go. Jamen, som sagt, jeg håber, at I tager godt imod den her video her. Jeg vil enormt gerne lave en serie med det, så husk at give den et like, hvis der er hype på det, og hvis der er gerne vil sige noget mere, og skriv nogle lækre kommentarer. Nej, vent, stop, nej, jeg har ikke gjort noget. Galt. Okay, det skaber nogle hemmeligheder. Jeg vidste godt, at det kom til at ske, men stadigvæk, jeg fik sådan et kæmpe stort chok, første gang, det var det sket. Alan. Hvad så? I can hear you, Kate. I'm just choosing not to respond. Det er et rigtig hyggeligt arbejdsmiljø, der vi har. Vacation request form. My son is visiting for the first time in 2 years. Ja, fint nok for det. Der ser vi lige decline. Det må vedkommende ikke få lov til. Vedkommende må ikke få lov til season 7. Vedkommende må ikke få lov til at holde ferie. Vi vil alle sammen gerne holde ferie, men det er simpelthen ikke tid til. Er noget specielt hernede i skuffene? Der er nogle skruer. Desværre ikke chips, skruer, men hey, man kan ikke altid være heldig. Der er en bog! Gider jeg heller ikke. Der er en grund til, at jeg er færdig med universitetet. Jeg har ikke lyst til at læse mere, okay? Mange tak. Jeg håber i øvrigt også, at lyden på de optagelser her, de er okay. I og med, at jeg ikke har brugt mit trådløse mikrofon til, at det går ved lang tid, så jeg håber, jeg har sat det rigtigt op. Så der er en hæftemaskine her. Kan jeg lige tage den? Kan jeg bruge den? Det virker ikke. Kan jeg kaste over på ham? Og det er jeg ked af. Nå, ved du, ellers er der endnu en vacation request form. Hvor bliver den der simpler i? Den er hernede. Så kan jeg lige vælge at sige det klein et par gange til. Bare over det hele. Papiret ender bare med at blive helt ryddet det her. There we go. Ved du hvad? Det... Jeg tror, det er, at vi har puttet masser af markader på den her. Hello, human coworker. Hvad så? This pager was mailed to you. Enjoy. Jo tak. Værsgo, du må få en plante som tak. Det var sådan. Det skal du ikke tænke på. Why would you så der er opkald til os. Fra 1985. Jamen, så lad os prøve... Det der, den spasser fuldkommen ud. Ved du hvad? Lad os lige prøve at lukke skuffen her, og så lad os ringe til... 1985. Så, nu ringer telefonen. Jeg kan godt sige, at det er vores telefon ringer, når det er mig, der har sat telefonnummeret ind. Nå, okay. Hallo? Hello, can you hear me? Ja, det kan jeg godt. Hvad så? Hi, my name is Winter. Winter? We can do the cute introductions later, but you're in terrible danger. Jeg er far. Hearing around here, and I hate to tell you, but they're coming for you next. Now, det er fordi, at get out of here, but we have to move quickly. Hmm? See that locked briefcase? Yeah, I hid the key for it on your desk. I'll fax you where to find it. Inside is the translocator. It's a special travel device that you can use to get out of the building as fast as you can. Okay, den jeg allerede har prøvet at bruge for. Grab the pager before you go and put it in your inventory. I'll ping you once you're clear. Now, okay, tak. Jeg har ikke tid til at snakke, det er jeg ked af. Og så er der også lige en papirforklaring her på, hvad der kommer til at ske. Så der skulle være en nøgle et eller andet sted. Er den her om bagved, det var den. Kan vi putte den her i låsen? Fjerner vi lige papiret endnu en gang. Åbner den her op. Ej, så har vi vores translocator endnu en gang. Og så skal jeg lige lade være med at skifte side her. Og så snupper vi lige... Øj, det var ikke det, jeg ville. Så snupper vi lige våbnet igen. Og nu kan vi få muligheden for at bevæge os. Hvad er der her? Nå, der er en forklaring på, hvad det er, vi skal. This is me. Okay, så det her, det er Winter. Hende, der åbenbart er med os, der lige fortalte, at vi er i
Terrible danger. Men ved du hvad, lad os bare rykke igennem kontoret hurtigt. Jeg tror da, det var galt med lyden. Det er helt vildt. Den blev afspillet 2 gange. Prøv at se. Her var der vinduet. Så gætter jeg på, at vi skal over på den anden side her. Så hvis jeg tager min pistol, og hvis jeg rækker den hele vejen derhen, skal vi skyde igennem vinduet. There we go. Easy. Hey. Du bliver ved med at arbejde, fordi du elsker dit job. Jamen, det er godt at høre. Skal vi nyde en sodavand sammen? Her, jeg kan også lige ryste den for dig og så videre. Det plejer vi mennesker at gøre over for hinanden. Hvis man er en virkelig god venner, så plejer man at gøre det her over for sin vandens sodavand, okay? Værsgo. Kan jeg balancere nogen på dit hoved? Nej, stå stille. Bare roligt, det er sådan noget, mennesker gør hele tiden. Why would you do that? Du er ikke særlig god til den her leg her. Her, grib. Wow, okay, den fløj. Ved du hvad? Nu flytter jeg mig lige. Og så kan jeg se, derovre er der noget. Et sted, der vi kan komme forbi, det kan vi til synderne ikke. Jo, hvis jeg lige fjerner den der. Så er vi herinde. Hey! Who is this handsome devil with the dulcet tones reaching out to me over the tannoy? Er det chefen igen? Well, I'm Rex Crane the Third. Rex Crane the Third. International business playboy, superstar, philanthropist genius. Ja, ved du hvad, det lyder til vores chef, han kan rigtig godt lide at snakke omkring sig selv. Det er fint nok, det er mit arbejde at snakke, okay? Så vi hopper op på 3. etage, og denne gang her, det håber jeg, at jeg ikke bliver skudt med det samme, så snart at... You got a message. Og der er tilfældigvis en telefon derhenne. Det her, det var så langt jeg nåede i øvrigt, for det var, jeg stoppede min første optagelse. Eller min testforsøg, så nu alt det, I kommer til at se herfra og fremadrettet. Det er altså mit førstehåndsindtryk. Så lad os prøve at ringe til 2048. Hallo? Right, you made it. Ja, jeg går. The quickest way to the exit is via the acquisitions department. Acquisitions there are robots department. Of the unfriendly kind ahead. Transcorp insist on using military grade assault robots for supervisor duties. Mm-hmm. So efficient. Not. Use the stealth feature on the translocator to avoid alerting them. Oh, you'll need an access card. I think the manager on this floor might have one. Grab it and head to acquisitions. Good luck. Okay, super. Så vi skal have fat i et kort, vi kan bruge til at komme igennem elevatoren. Lød det til. Herover lige præcis. Der mangler vi kortet, der vi endnu ikke har. Så hvis da jeg hopper herhen, så skal vi altså passe på de der robotter, fordi dem kender jeg godt. I den beta, eller i den demo, jeg prøvede hos Robin, det er dem, der er farlige. Det er dem, der skyder en. Det er dem, der man skal nakke med knive og diverse andre objekter senere. Men vi kan se, det er acquisitions, der vi skal hen til med. Som der er lukket, så skal vi altså ud og lede efter det her keycard her. Så lad os lige prøve at være super sneaky og gemme os rundt om hjørnet her. Okay, der er en derhen. Friends, I'm sure you've all noticed your brand new supervisor colleagues of late. Vedkommende ikke set mig. Hopper lige herinde. Okay. Kan jeg gå igennem her? Det gælder på, at jeg godt kan. Sådan der. Hallo? Er der nogen? Hallo? Der er ikke nogen. Okay. So far, so good. Hvad er det her? Der ligger noget på skrivebordet. Den ryster lidt. Tuesday. Schedule meeting with Adam in HR for that. Så det er eller andet, han krydser ud. Stupid worker who left her keycard in plain sight in the yellow section. Så vi kan angiveligt hoppe herned i den gule afdeling. Så skal jeg bare lige passe på robotten. Der bliver ved med at gå frem og tilbage der. Vi kan hoppe ned i den gule afdeling. Og så kan vi snuppe det keycard, der skulle gemme sig et eller andet sted. In clear sight. Så skal jeg bare lige passe på. Vi kan få lov til at kigge rundt her. Okay. Der er der et keycard. Okay, derovre i det hjørne. Så hvordan gør jeg? Jeg klikker her igen. Og så vil vi gerne herhen gemme os. Så venter vi til robotten smutter. Der smutter robotten. Så gemmer vi den her. Og så skyder... Åh nej. Jeg er bange for, at der kommer en robot. Any complaints will be noted with Adam, our head of HR, who is always very keen to know exactly who you are in explicit detail. Den så mig næsten. Okay, herop igen. Okay.
Det var lidt for meget, altså. Videoen den er kun lige begyndt, og... Du ser ikke særlig venlig ud. Er du venlig? Undskyld? Hey! Kan du hjælpe mig? Har du set en elevator nogen steder? Hvad nu hvis jeg smækker med døren? Lægger du så mærke til mig? Okay. Hey! Nej! Jeg vidste ikke, at han kunne skue mig igennem døren. Åh, jeg fik et chok. Oh my god. Okay. Okay, og nu ud, Lasse. Og nu ud. Nej, jeg fik et chok der. Fy for en skifuld. Okay, vi har stadigvæk vores keycard, gudskelov. Fint nok. Så de der robotter der, dem skal vi altså ikke lave alt for meget sjov med. Vi skal ikke rende rundt og smække med dørene, det kan de ikke lide. Så hvis jeg lige går herhen. Og hvis jeg kigger igennem her, vedkommende står der angiveligt stadigvæk. Så. Vedkommende ser mig, ikke? Og så hopper vi videre herover. There we go. Super. Så prøver vi at tage det kort, vi lige havde, og vi vil gerne op til acquisitions, lige præcis. Så starter vi kortet her, så er det åbent. Og så, Nu skal jeg i gang med loadspillet igen. Okay. Men lad os se, hvor der vi ender henne. Jesus Kristus, jeg fik et chok der tidligere. Nej. Det kan mit lille hjerte ikke klar til. Puha. Jeg kan det ikke holde til. Jeg kan ikke engang finde ud af at snakke dansk længere. Så stort et chok fik jeg. Ved du hvad? Vi skifter lige tilbage til vores translocator her. Og der. Hvad er det for noget? Jeg kan godt lide, at jeg bare havde tænkt mig at tage en enkelt clementin til med at spise hele fadet. Okay, det kan vi godt sige. Hvad sker der herhenne? Acquisitions, distributions, cybernetics, sådan lidt af hvert. Okay. Oha, det var ikke det, vel? Så hvis jeg tager kortet... Det er ikke det rigtige kort, det her. Okay, så jeg gætter på, at vi skal have et nyt kort. Kan vi åbne et eller andet her? Hvad sker der her, han? Attention. Ventilation shafts ahead. Okay. Vil vi gerne herom? Det gætter jeg på, at vi gerne vil. Jeg er bange for, at der lige pludselig kommer en robot, og jeg er nødt til at løbe fra den, fordi så går jeg altså i panik igen. Kan åbne de her døre? Det kan jeg ikke. Herovre kan jeg. Ligner det i hvert fald. Hallo? Er der nogen herinde? Der er en gaffel. Den vil jeg gerne gemme. Mange tak. Det kan rent faktisk også lige en kaffekop. Jeg kan altid bruge en kaffekop. Altså... Har I nogensinde oplevet, hvor der er, at man mangler en kaffekop? Den forfærdelige situation at stå i. Jeg gætter på, at vi skal hele vejen herhen. Bare fordi vi har muligheden for det. Åh her. Skyder lige igen. Og... Er jeg nødt til at kravle? Det er jeg altså ikke særlig god til. Jeg synes, spillet beder om rigtig, rigtig meget her lige nu. Okay. Vi bliver ved med at kravle. Og vi hopper herover. Og vi hopper herop. Behøver jeg at kravle mere? Det tror jeg ikke. Okay. Så hvorhen nu? Der er en lille skagt her. Lige kan fjerne. Er der noget derinde? Jeg tror... Godt, vi kan gå igennem. Ja, det kan vi godt. Hvad står der her? The brush is mightier than the sword. Han er så poetisk. Hvem vidste, at de her robotter her, de kunne være så poetiske? Ved du, hvis du bliver endnu en gaffel. Og endnu en kaffekop. Som sagt, man ved aldrig, hvornår det er, at man mangler en ekstra kaffekop. Og fjerner vi den her. Kigger vi lige igennem. Ligner, der er fri bane. Er det endnu en, hvor det er, vi skal kravle ind? Det er det samme. Et hvidt rum. Er det badeværelse? Det er det samme. Hold nu op. Hallo? Der er fri. Hallo? Der var fri. Er der ikke den dør? Heller ikke den dør. Hvor kedeligt. Nå. Ved du, bare lige for en sikkerheds skyld. Kan vi tage lidt af toiletpapir? Kan jeg tage... Tak. Sådan der. Man ved aldrig nogensinde, hvornår man har brug for toiletpapir. Wow. You have an appearance. Er de virkelig så billige, at de ikke engang har valgt at købe spejle herinde til badeværelset? Det er forkasteligt. Kan vi klikke på navnet her? Kan jeg vaske mine hænder? Det vil gøre. Så prøver jeg den døren her. Lost and found.
defy expectations. Jeg kan ikke lide, hvordan chefen hele tiden snakker. Hey, hvad så? Må jeg få lov til at snuppe den her? Det gætter jeg på, at jeg godt må. Tak for det. Nej, nu er jeg nødt til at snide i mine ting, for at have plads til den. Ved du hvad? Vi har altså lige en kaffekop så meget, for meget, så vi bytter lige. Vi bytter systemet, det er meget godt. Men tak for beskeden i hvert fald. Nu skal jeg finde en telefon. Kan jeg lave noget her? Der kan jeg bruge kortet. There we go. Åbner vi døren herovre. Lad os også tjekke det nye opkald, der vi får her nu. 5711. Hallo? Hvad så? I'm not sure if this line is tapped, so there's a package of letter openers waiting for you in the distributions department. Okay. They're shiny, sharp, and stabby letter openers that will definitely help you to escape. Let's just say that a manifest that said safe, totally harmless letter openers and another manifest that said sharp pointy knives magically got switched around. Go, quickly. Tak for det, Winter. Sætter pris på. Så vi får tilfældigvis nogle meget skarpe brevåbnere, der vi kan bruge til at forsvare os med. Så lad os se her. Om den der har vi heller ikke brug for længere. Det skulle være i nærheden af distributions. Så hvor pokker er distributions henne? Distribution, den er vej, tilfældigvis. Nice. Hallo? Er der nogen? Johan TC har sit kontor derinde. Det var spændende. Men lad os også prøve at hoppe videre. Nikki Hortense. Okay. Hvorfor har jeg ikke et kontor her? Der sidder en robot. Er du farlig? Hej. Ja, det kan du faktisk. Hvor er distributions henne? Can you keep it down? Some of us are trying to look busy. Jamen, jeg vil bare gerne have dine briller, okay? Nå, jeg skulle ind til distributions. Jeg er bange for, at du ikke kan hjælpe mig i det her tilfælde her. Så... der er nødt til at bruge kortet her. Jeg kan se, at der allerede render en robot rundt derinde. Jeg har ikke lyst til at gå derind. Jeg er bange for at blive skudt, men jeg er nødt til at prøve. Kom robotten tilbage. Tittebø. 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 Ej, jeg tør ikke det der. Altså det her, det var hvad der forårsagede, at jeg blev skudt tidligere, så jeg har ikke lyst til at blive skudt igen. Kan du ikke bare smut pomfrit. Du skal ikke åbne døren, okay. Jeg tror lige 2 sekunder, da man kom herhen og åbne døren. Public Works. Acquisitions. Hvor pokker er jeg henne her nu? Hvad er jeg hopper herhen? Hov? Hallo? Spillet crashed? Nå, for snøvelsen da. Okay guys, det er jeg ked af, men spillet valgte simpelthen at crash. Jeg tror, der var en dårlig forbindelse til mit headset eller sådan noget, den stil. Lad os håbe, at det ikke sker igen. Her var der lige Nikki Hortenses kontor endnu en gang, og så var det herovre, vi skulle ind, hvor jeg også lige skulle bruge vores keycard. There we go. Og lad os se, om vi kan være så flabet måske allerede smut igennem her nu. Kom, hurtigt! Nej, nej! Jeg klikkede! Så hop igennem! Robotten er derinde. Robotten er derinde! Nej, jeg fik et chok! Jeg kunne se robottens fødder, der var inde i et andet rum. Jeg vidste sgu da ikke, at den ville komme ind til mig. Nej, for helvede. Shit. Ej, mine nipples, de er så hårde her lige nu. Jeg fik altså sådan et chok her sidst. Det har jeg ikke lyst til at opleve igen. Der er en stikkontakt. Det lyder som om, der kommer en robot herude. Det gør der så også. Du må gerne smutte igen, kære ven. Og du må gerne lade være med at se mig faktisk også.
kitchen. Der er ikke nogen inde i køkkenet. Okay. Wow. Det der var freaky. Okay. Der kan jeg ikke komme igennem. Bange for, at der kommer en robot her. Distributions, var det ikke der, vi skulle hen? Kan jeg skyde igennem den der lille skak der måske? Jeg tror, der kommer en robot her nu. Han så ikke mit skud. Ja, vi smutter. Hello, staff. It's another glorious day in the distributions department. Jeg kan ikke lide, hvordan chefen hele tiden snakker til os. Jeg har ikke lyst til at høre om snak. Var der noget herinde? Der har vi vores skarpe brevåbner. Ved du hvad? Jeg er ked af at sige... Nej, ved du hvad? Kaffekoppen, den er mest vigtig. Vi skal lige have nogle af de knive her med. Så har vi for en gang skyld noget at forsvare os med. Er der nogle flere ting herover? Der er faktisk også nogle, der er kastet med... Måske kan vi bruge dem. Jeg tænker i hvert fald, de er skarpe. Nej, ved du, vi er også nødt til at efterlade gaflen her. Det er ked af. Så nu har vi det mindste. Et par få våben. Der vi kan bruge. Til at forsvare os. Lad os lige kigge rundt her. Lukket lokale. Ikke mere. Hallo? Der er flere knive. Det lyder altså som om, at der er robotter, der løber rundt over det hele endnu en gang. Så jeg bliver så nøjer. Hallo? Eller er det derovre? Var det ikke her, vi startede? Det var her, vi startede! Fedt, så nu er vi tilbage til begyndelsen. Det er spændende at se, om alting er, som det plejede at være. Ikke nogen robotter. Okay, super. Og der er endnu et access card, hvis vi havde brug for det. Åbner vi her. Og jeg gider altså ikke at høre, hvad chefen han siger. Til gengæld, jeg har en bange anelse om, at så snart døren den går op, så skal vi være klar til at forsvare os. Åh nej. Jesus Christ! Dig! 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 Jeg ved det ikke! Jeg skulle til at slå dig, men jeg har ikke noget at slå dig med. Jeg tror lige, vi tager robotten her og lige fjerner den her hen. Oh my god. Jeg skal altså ikke spille det her spil her på det her tidspunkt, der er aften. Hvor min nabo måske klager over mig. Der er en pistol. Den kan vi ikke bruge. Hallo? Vi kan lige hoppe herhen. Det ser ud til at være frit. Jeg kan se, at der er nogen, der går sådan langs gangene her. Guys, jeg håber virkelig, at I godt kan lide den her video, eller bare generelt den her serie, fordi... Jeg tror ikke, I forstår, hvor bange jeg er for at blive skudt her lige nu. Like, jeg er oprigtigt bange. Det lyder seriøst både som om, der er nogen, der går sådan over i højre og over i venstre side, men jeg tror kun, der er nogen herovre til venstre. Vi kan se, der ved ikke, om der er derhenne. Lost and found. Attention. You came out of nowhere. Human employee 451 missing from this. Den har jeg hørt før. Station. Jeg kan ikke lide, at der er flere mennesker, der larmer. Vi har en besked her. Vi lige skal huske at tage med os næste gang, at vi har en telefon. Det ligner ikke ham, han har en telefon. Tror jeg, vi kan op herhen, uden der sker noget. Bruger den her. Han lagde ikke mærke til noget. Er der to?
Det lyder faktisk som om der er to. Nej! Spillet crash igen! Der er lige rundt ved hjørnet. Det er mig! Nej! Dø! Er du død nu? Jeg tror, den er død nu. Jeg er bange for, at der kommer backup eller noget andet til ham. Hjælper ham. Sådan der. Vi kan ikke bare smide vores våben væk. Vi kan godt bruge dem flere gange. Så bare fordi jeg er nervøs for, at... Der er... Jeg har lyst til at smide kroppen sådan væk eller noget sådan gennem livet, men det kan jeg ikke. Hvad med det, der larmer herovre? Det lyder seriøst, som om der kommer en robot. Lige rundt om hjørnet her. Men der er ikke nogen. Welcome to the Cybernetics Division of Transcorp. No. Robots. About robots making robots. Hello? It was beautiful. Han der, han spurgte her nu. No complaints, exceeding quotas, and definitely no trips to the can. But seriously, no trips to the can. Frequent urination does not make a business sensation. Hey! Hvad kommer jeg til at slå? Kom lige herover. Jeg har brug for min våben igen. Okay. Hvor er mit andet våben? Nej. Det var den der. Den tager jeg altså lige igen. Guys, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video her. Jeg må nok hellere stoppe, før der er et eller andet, der går helt galt. Der var jeg lige ved at gå fuldkommen i panik. Jeg er ikke engang sikker på, hvad der var, at jeg kom til at slå. Men jeg håber, at jeg godt kunne lide den her første video her. I denne her potentielt opkommende serie. I så fald må jeg naturligvis gerne huske at give den et kæmpe stort like. Husk at skrive en anden lækker kommentar, hvad jeres yndlingsøjeblik i videoen den var. Og så håber jeg, at I har tænkt at klikke abonnere, hvis I gerne vil have notifikation næste gang, at jeg lægger video ud. Men med det sagt, så er jeg kommet med at sige, så pøj.